Velkommen til dagens lektion i dansk. Vi skal nu i gang med et nyt emne, mediehistorie. Og hvorfor skal vi lave mediehistorie? På det første link, der kan I se et lille uddrag fra Undervisningsministeriets bekendtgørelse, hvor der står, hvorfor I skal have mediehistorie. Hvad er formålet med mediehistorie? Det kan I selv læse ved et nærmere gennemsyn. Men det er altså baggrunden for, hvorfor vi skal læse det. Mediehistorie er flere ting, men i dansk sammenhæng, der opererer vi typisk med mediehistorie på den måde her, at vi har delt mediehistorie op i avisen, tv-nyheder, dokumentarer og reklamer og pressefoto. Og vi skal lægge ud med avisen, og særligt avisens historie. Det I skal gøre, det er, at I skal klikke på det sidste link. Når I åbner det, så kommer I hen til et lille virtuelt forløb. I skal starte med at klikke på billedet, på skærmen. Tryk næste. Og så er I gang. Og som I kan læse, så står der, at det her det er over 2 moduler. Og vi skal læse nogle tekster, og I skal besvare nogle spørgsmål og lave nogle quizzer. Det første vi skal gøre, det er at arbejde med noget, der hedder de 5 kommunikationskulturer, de 5 nyhedskriterier og avisens genre og nyhedstrekant. Og næste gang er det så den trykte presses historie. Men først altså de 3 ovennævnte emner. Så trykker I næste. Det første I skal gøre, det er at læse i det her med de 5 kulturer. Trykker næste igen. Og så skal I downloade en tekst. Trykker I download. Kommer I frem til teksten. Teksten er lidt lang, den er 8 sider lang. Den skal I så læse. Når I er færdige med at læse den, så trykker I næste. Og så kommer I frem til en quiz. Og quizzen, den er altså med udgangspunkt i den tekst, I netop har læst. Og så er der først nogle spørgsmål, hvor I kan vinke det rigtige resultat af. Så er der nogle emner, som I skal placere i rækkefølge. Og så her, der skal I trække emnerne sammen. Og det samme i det næste her. Find ud af, hvilket emne passer til hvilket begreb. Og til sidst her nogle sand-fald spørgsmål. Når man er færdig, så trykker man færdig og går videre. Sådan forløber testen. Når man er færdig, helt færdig, så er tiden gået, og så er vi ved at være slut. Ja, det var dagens program. Har I spørgsmål til mig, så kan I jo altid spørge mig.